Lige nu der har vi det, vi kalder smadretræning. Og det er bare rå styrke i en time. Og så er det bare at give den gas. Det er super godt. Niveauet er rigtig højt, og man bliver presset. Og selvom man kommer ud og er rigtig god, så kan man stadigvæk nå at blive presset. Men hvis du kommer ud, og niveauet ikke er helt så højt, og måske aldrig har gjort det før, så kommer du også, og du kan blive presset på alle punkter. Så det er super lækkert. Vi går efter at give den alt, hvad vi har hver eneste gang, så vi undgår skader og bliver klar til opvisningssæsonen og så videre. Kom nu! Vi forventer jo helt klart noget af en herude, og det gør alle dem omkring en også. Så altså, der er ikke noget at vælge selv herude, det gør man bare, og sådan er det. Jeg synes, det er fedt, fordi at det er fælles, og så kan man hjælpe hinanden med at presse sig selv lidt mere. Jeg synes, I skal følge det program, som I får udleveret af skolen, fordi det er det helt klart, giver fordelen, når I først er her. Og man kan tydeligt mærke forskel på, hvem der har lavet det, og hvem der ikke har. Træn op i sommerferien. Jeg tror, det er nok det bedste tip, jeg kan give. Fordi ellers så får man noget af chok, når man først går i gang.